Okay, det er mit første forsøg med at optage lynparti, så nu må vi se, om det går rent teknisk, og om der er nogen, der giver spil. Ja, det var der. Okay, rigtig åbning. Okay, nu bliver det sådan en grønfelt med omvendt farve. I hvert fald hvis jeg bytter. Jeg tror, jeg spiller lidt mere forsigtigt. Det er til katalansk. Jeg tror, det er teori offers at få bunden på den måde. Hans løber, den kan blive rigtig god på længere sigt. Jeg tager lige det felt, der han gav mig. Det ser egentlig okay ud. Måske skal han spille B5, så får jeg løbepart, men okay på den måde. Ja, jeg bliver nødt til at slå. Ja, som sagt, den der løber der, den blev god. Det er meget typisk. Jeg tror, hvis jeg spiller tårn B8, kan han så spille spring B5. Truerne på A7. Og så kan jeg bare spille A6. Ja. Bosnien og Herzegovina. Også hvis han flytter springeren for langt væk, så åbner han jo diagonalen, så jeg kan komme ind og springe til E3 måske. Ja, han forsøger at gøre det svært for mig at udvikle min løber her. Overvej lidt springe B6 til D5 for at lukke diagonalen.
til den. Måske er der nogen spray B2 i det. Nej, ikke lige nu, men... Ups. Hvad er nu det? Kan jeg virkelig det? Der er noget drønslår A7 lige om lidt. Springslår, løberslår, drønslår A7. Okay, så kan jeg spille løber D. Spring B6 kan jeg spille, men så står han bedst med 2 bunder og tårn for 2 letofficerer. Han behøver ikke at slå med det samme, men det må være lidt kritisk, når han slog den vej. Jeg tror ikke, jeg er lige så stærk. Han så nok ikke drønslår i 7. Jo, jeg skal lige... Det er ikke rart, det her. Jo, det var det, han troede, det var ikke drømsløft. Okay, men det gik ikke så godt.